Hey. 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 Ja. Hey. Hey. Ja. Kom nu lige. Hey. Hvad? Du skal kraftedeme med at være vært til Danish DJ Awards. Til Danish DJ Awards? Ja, ja. Okay. Stort awards jo. Mange DJ's vinder nogle præmier og noget. Okay. Hvor skal det foregå hen? Train i Aarhus. Så det er ikke langt væk, jo. Og jeg skal være vært til awards, jo? Ja, lige præcis. Du skal ligesom være vært for hele rummet der. Er der ikke andre, der kan? Altså, hvad er Morten Resen? Har de spurgt ham? Ja, Morten, han skal ud, og han skal lave noget krabsehale dinner party. Så han kan sgu ikke der. Men altså, så de vil også spurgt, jeg tænker, Breinholt. Breinholt, han er helt ude. Han skal til Taekwondo den dag, så det kan han slet ikke. Til Taekwondo? Ja, okay. Det kan han slet ikke. Men, hvad er Fuglendorf? Fuglendorf, nej, han er jo stoppet sådan lidt med at være på skærmen. Han satte sig 100% på konen, så de skal på noget tur i Rolskov. Okay. Ja, han stopper ikke sådan noget familie. Men de har spurgt alle andre? Alle andre er blevet spurgt. Det er ligesom det spotlight, der er på dig nu. Altså, de vil have mig som chakalen? Ja, ja, lige præcis. Det er den, de er. Okay, men hvad dato er det? 28. april, så det er sådan lidt op over, ikke? Nå, det er sådan det lige om lidt. Det er lige om snart. Ja. 28. april, jamen. Ja, lige på den dag, faktisk den 28. april, der havde jeg lige tænkt mig, at jeg skulle sove lidt. Så det ved jeg sgu ikke helt, om det passer så godt. Ja, okay, men altså, du bliver nødt til at se det her som en chance for, at du ligesom kommer lidt ud og får vist dig selv. Ja. Jo, altså, hvad har de sagt noget om, hvad de synes, jeg skal sige, hvis det er, altså? Altså, jeg har stykket noget sammen. Jeg har skrevet sådan en fire sider med nogle idéer, hvor jeg tænker, så kan du tage udgangspunkt i det og bygge lidt fra det, eller sådan noget. Spis ildspyd. Jonglering med babyer. Nej, vil der være, altså. Altså, jeg, hvis det er, så improviserer jeg noget, men... Okay, jeg skal okay, bare, jeg, så du er på? Jamen, jeg skal bare være vært. Ja, jeg ja. Skal bare være vært. Ja. Okay, det er jo nemt nok. Det er nemt nok. Jo, men ved du hvad, det kan jeg så godt. Det er fucking nice. Det gør så du jeg. På, du er på. Fint nok, det gør, 100. Det gør vi. Fucking fedt. Den 28. Pisse april. Fedt. Yes. 28. april. Yes. 100. Men, jeg ringer til dem, hvad det er. Jeg sover lige lidt imens. Ja. Åh. Oh.